I dag skal vi lave et kort med maling, hvor jeg vil vise jer, hvad man kan gøre med det. Så jeg har lavet det kort her for eksempel. Og der skal bruges få materialer, og de er nogenlunde nemme at skaffe alt efter, hvad man har i nærheden af indkøbsmuligheder, hvis man ikke allerede har noget derhjemme. Men til sådan et kort her, hvor at der er maling på, der har jeg brugt en skrubbebørste. Og jeg har brugt en her, jeg bare har fra Body Shop. Jeg har ofte gjort det, jeg har købt deres kasser, hvor du både har fået sæbe og skrub og body butter og de her ting med. Plus en skrubbesvamp her i kassen. Så jeg har haft en del af dem her, og det her det er noget af det, man kan bruge dem til. Det var også meget moderne i sin tid at bruge den her teknik. Det var bare med en ganske almindelig grydesvamp. Men også gøre det på vægge eller på døre for at skabe noget effekt. Så det er lidt det samme, bare på et kort i stedet for. Så det vi starter med, det er at selvfølgelig have et underlag, fordi der kommer til at så skal gås helt ud til kanten, eller det kan man i hvert fald gøre, hvis man ønsker det. Og så skal vi have vores svamp, og så vil jeg anbefale noget til malingen og lægge den på, sådan så det er, at det bare kan smides ud bagefter. Og selve basen. Og jeg har gjort det nemt og simpelt, og så simpelthen bare valgt at sige, at jeg vil have det ud over det hele, i forhold til at så bruge svampen, og ikke noget yderligere, ikke noget kun på den ene side, eller diagonalt, eller noget som helst, bare over det hele. Så jeg har brugt to farver, man kan gøre det med en, man kan gøre det med flere, men jeg har brugt to farver som udgangspunkt, og i dag der har jeg sort og guld. Og som I kan se, det her det er en budgetmaling, så det er bare billig maling, og det andet det er fra Søsterne Grene, så det er også billig maling. Så man kan bruge, hvad man har ved hænderne. Men vi sprøjter noget ud. Og så tager jeg bare svampen, og så dypper ned i malingen en gang. Sådan der, og så går jeg ellers i gang her. Og jeg gør det lidt frem og tilbage og indenover, sådan så farverne bliver blandet med hinanden, og de ikke sådan sætter sig et bestemt sted. Det her det gør også, at kortene de bliver unikke fra gang til gang, selvom det er samme teknik, man bruger. Men ved, at man, hvad skal man sige, gør det her meget vilkårligt. Altså man holder ikke til det kun den ene side eller noget, så bliver de jo udtryksfulde på hver sin egen måde. Så der, her kan I fx se, at der er meget guld og noget hernede og noget igen heroppe. Men ellers, altså sådan er det. Men det var sådan set det. Og så skal det ellers bare tørre en gang, så det lægger jeg lige til side. Men i sidste ende, så kortet det kommer til at se sådan her ud igen. Nu har jeg brugt sort og sølv på det her, så det er lidt en anden farve. Og når det er, vi har med maling at gøre, så fordi papiret det bliver vådt, eller kartonet det bliver vådt, så har det en tendens til at bøje, så jeg vil anbefale, at man lægger det i pres. Bare lige, altså når det er helt tørt, lægger det i pres i lige et par timer, sådan så det er, at det kan få lov til at så sætte sig flat igen. Men man kan jo bruge kortet her så som baggrund, og så dekorere det helt vildt. Man kan også bruge det til scrapbooking eller memory keeping i forhold til det, og man kan lave hele ark og klippe ud, sådan så man kan lave visitkort eller
lave bordkort, lave indbydelser, navneskilte eller hvad man nu vil af det. Men jeg havde egentlig ikke tænkt mig at så gøre mere ved det, så det var bare lige en måde at så vise jer, hvordan man kunne bruge en lidt gammel teknik på en anden måde og få tingene brugt i hverdagen i forhold til noget genbrug. Tak fordi I så med. Må I have en kreativ dag. Hej.